Jeg er nu inde på testopgaveskabelonen for indsættelsesøvelse, og jeg vil nu oprette en testopgave. Min opgave skal hedde talemåder. Jeg ønsker ikke noget trinmål, så jeg går ned til opgaveformulering. Forbind de to rækker med hinanden, så udtrykket bliver korrekt. Så går jeg ned i spørgsmålsfeltet. Det første spørgsmål skal være, at han var dum som en dør. Det næste skal være, uden briller var hun blind som en muldvarp. Jeg indrammer det rigtige svar med lodrette streger. Jeg finder lodret streg på tastaturet ved at klikke Alt GR og så tasten i øverst højre hjørne lige efter spørgsmålstasten. Jeg ønsker også at benytte mig af et snydeord, så jeg trykker Opret nyt snydeord. Og jeg vil bruge snydeordet myre. Nu er min testopgave, som jeg ønsker den, og jeg klikker på gem. Jeg kan se min testopgave ved at klikke på ikonet Afprøv testopgave ud for titlen. Her kan jeg se, om svaret er korrekt. Min testopgave er nu klar. Jeg trykker på opgaver, så kommer jeg tilbage til min opgaveoversigt.